Tilbage i 2013 mødte jeg min far, som stod på højre side af Gud. Det jeg så, var et helt tomt hvidt evigt rum med det blødeste hvide lys, som går helt ind i din sjæl og beroliger dig der. På en meget ekstrem naturlig måde. Lyset fra en menneskeskabt pære er vand ved siden af dette lys. Følelsen, du har sådan et sted, føles som at være let som en fjer. Alle de tunge sten, du har i dit indre, bliver fjernet. Hvilket er den ultimative naturlige følelse, jeg nogensinde har oplevet. Kokainfølelsen er det tætteste på jorden på denne følelse, og alligevel så langt fra. Gud, som jeg så op til, havde den vildeste og en enorm energi. Når du står foran ham, er du ikke et millisekund i tvivl om, at du står foran den største og universets skaber. Selvom det er så lang tid siden, husker jeg det stadig klokkeklart, fordi den energi var så enorm, og jeg håber, jeg må få æren af at være sammen med ham for evigt. Gud har ikke noget ansigt. Der var en masse blødt lys rundt om hans ansigt, så man ikke kunne ane, hvordan han ser ud, på grund af det strålende ansigt. Da jeg i 2024 prøvede at tage mit liv 3 gange, hvor jeg fik lov at snakke med Gud, men ikke at se ham. Første gang var lidt et uheldig, men da jeg opdagede, at der virkelig er mere mellem himmel og jord, var de 2 andre gange nemmere. Men jeg fik afvidet, at det var for tidligt, og han viste mig nogle ting, som skulle være på plads først, før jeg må få billetten væk til det næste liv. Mange undrer sig over, hvad meningen med livet er, og hvornår det begynder, og det begynder, når du dør og ser og rammer lyset for enden. Med andre ord, døden er begyndelsen på et nyt liv, hvor sorg, smerte, ondskab osv. er forbi. Der er ikke tid i den anden verden, dit indre ur forsvinder, så du har ingen anelse af, hvor lang tid der er gået, du er bare til stede. Og de ser lige igennem dig, og der er kun sandheden og hvad du virkelig føler. Der er ikke tid eller plads til at tænke over tingene og komme med et svar, som ikke er det rigtige eller er, hvad du virkelig føler. Så løgnere, der skal lyve for at blive accepteret og beskidt tænkende mennesker, er ikke velkommen der. Dem, som skal dømme dig om, hvad der skal ske med dig, river svarene ud af dig i form af ja eller nej. Og alle de ting, du har gjort hele dit liv, tager ikke lang tid at gennemgå for dem, og der er mennesker på højre og venstre side, som råber enten helvede eller himlen til de forskellige ting, der kommer frem. Så du kan ikke snyde her, og det sted, du ryger hen, er det rigtige sted for dig. Du ryger ikke i himlen, hvis ikke du hører til der. Det bliver bestemt inden alt sammen. Det var det, jeg oplevede. Den første gang sagde de, at det var for tidligt, og så sagde det en kvindestemme til mig, at jeg skulle få en familie. Anden gang var der også stadig forskellige meninger om, hvor jeg skulle hen. Der blev både råbt helvede og himlen. Så det er meget nervepirrende hver gang, men konklusionen var den samme. Det er for tidligt, Mikkel, sagde de. Tredje gang var tæt på, og jeg røg videre til noget The Book of Enoch beskriver bedst. Og jeg måtte søge nettet tyndt for at finde ud af, hvad jeg oplevede sidste gang, fordi det stod ikke rigtigt i Bibelen. Og det var der, jeg fandt ud af det. Min sjæl skulle igennem flere test i gåseøjne for at komme op til Gud. Og jeg gennemførte alle steps, hvilket ikke var en nem opgave overhovedet. Det var kun fordi, jeg havde en masse redskaber med mig fra det jordiske liv og et meget rent hjerte, der gjorde, at jeg røg igennem nåleøjet. Og Gud viste mig noget, som vendte mit syn på alt. Han fortalte mig, at jeg kunne kæmpe mig op til ham. Han kunne mærke alle følelser, jeg har, og satte spørgsmålstegn ved, hvorfor jeg ikke troede på ham. Jeg var stadig til stede i mit fysiske etui. Og jeg kunne høre de mennesker, som var rundt om mig, snakke til mig, og Gud fortalte mig, hvad de alle sagde til mig, inden de sagde præcis det, han sagde, de ville sige til mig. Han blev ved, indtil jeg fik følelsen af, at han kender og ved præcis, hvad der sker nu. Men også i fremtiden, og langt ind i fremtiden også. Han er universets hersker. De reddede mit liv mod min vilje, og jeg kan godt huske, eller var stadig til stede, indtil hvor jeg var i ambulancen, fordi Gud vil have. Jeg skulle gennemføre testen igen, men sagde bedre held næste gang, og viste mig 4 ting, som jeg skal have mere af. Og så besvimede jeg efterfølgende, og kan ikke huske mere, udover at jeg vågner op i en hospitalseng med ledninger og så vidt over det hele. Alle brikker begynder mere og mere at falde på plads, jo mere jeg er i den åndelige verden, men jeg er stadig også forvirret over, hvad der er op og ned på det hele. Jeg har set ting, mennesker ikke må se, og jeg ved, det har eller får store konsekvenser. Men jeg vælger at fortælle det alligevel af flere årsager. Den her video ikke er til for at ødelægge dig, men jeg har en gave til dem, som ser det her i dag. Kært barn har mange navne, det bliver kaldt mange ting. Det altseende øje, det tredje øje og det indre øje, som de kalder det i buddhismen. Men det har det samme til fælles, det er en sindstilstand, hvor du ser alt krystalklart, det føles som om hele ens verden lyser op, og at du bliver i stand til at se og lever i sandheden, hvilket er rart i en verden, hvor løgn og lyveri reagerer.
Grunden til, at systemet og de ondsindede mennesker ikke ønsker dig at få denne viden, som de har hakket ind i sten i Egypten og skrevet i alle hellige skrifter jorden rundt, for at mennesker aldrig må glemme, hvad de er i stand til selv. Tro flytter bjerge, og døden er heller ikke noget, som du skal lade dig skræmme af. Jeg er et levende bevis på, at det er sandt, hvilket er et farligt våben mod antikrist, for hvad skal de så true dig med? Det kommer snart til alle kristne, så vær på vagt. Når antikrist kommer til at reagere over verden, vil alle kristne og folk, der taler eller tror på Gud, blive udryddet. Antikrist står for den falske messias, men Gud hævner sig mod dem, som har og vil være tilhængere af antikrist. Alle mennesker klamrer sig til sit liv, fordi de er blevet bildt ind, at de kun er kød og blod. Og at der ikke er noget liv efter døden. Jeg vil gerne aflive denne myte, der heller ikke noget lyveri i himlen, da du helt nøgen deroppe på den måde, at de alle ser lige igennem dig, og der bliver svaret direkte på dine inderste tanker og følelser, så der er ikke tid til at tænke over noget og komme med et svar, som ikke er det, du føler inderst inde deroppe. Bliver alle svarene og tanker revet ud af brystkassen på dig. Det er en helt ny og smartere måde at kommunikere på, synes jeg, som er meget specielt. Jeg har ytret mig om det med min oplevelse med meget få, hvilket har haft store konsekvenser for mig. Jeg blev testet meget på min tro på Gud efter oplevelsen og efter at have læst i Bibelen, fordi jeg skulle finde svar på mine spørgsmål af det, jeg oplevede, forstod jeg, at dette er meget normalt for os rigtige kristne og ikke kulturkristne. Vi vil og bliver altid forfulgt af antikristonden, som er sat i verden til at sætte dig og din tro på Gud på prøve, for at se, om du vender dig mod ham, og om du er berettiget til det evige liv i himlen. Vælger I at trods Gud, står der klokkeklart, at man bliver kastet i ildsøen med brændende svovl. Coronatiden var en test for det, som står i Bibelen om at blive mærket med 606 oktræs enten i panden eller hånden. Dette er alt sammen noget, der venter rundt om hjørnet. I får skudt en chip ind i hånden, og I må ikke købe eller sælge noget, hvis du ikke gør det. Lidt ligesom coronatiden, bare lidt vildere næste gang. Et af mine ønsker er, at I ikke får det gjort, eller tilbeder uhyret, eller mennesket, der får satans kræfter. Med andre ord, tallet 606 oktræs. Læs Johannes åbenbaring i Det Nye Testamente i Bibelen. Det vil forklare alt det, jeg snakker om her. Husk, det vil få store konsekvenser, hvis du vender den blinde kind til dette. Jeg håber alle antikrist, tilhængere og falske messias og præster, som klæder sig ud som Guds talerør, som der også står, at der vil komme mange af i den tid, vi lever i nu, vil få Guds vilje at mærke meget snart. Jeg har haft mange dårlige oplevelser med danske præster, specielt med en, som prøvede at bilde mig ind, at der ikke stod eller blev talt om, hvad løn i himlen var, og at når folk ser et stærkt lys på en overdosis, så er det bare en forestilling. Hvilket minder mig om, hvorfor vi blev kristne i Danmark. Vi blev kort fortalt kristne for ikke at blive totalt udryddet fra kortet, på grund af at Harald Blåtand fandt ud af, at ordet om Jesus Kristus spredte sig som en steppebrand. Vi har og vil altid dyrke afguder og tro på julenisser som Thor og Odin osv. Jeg tror stadig på Gud, og vil ikke tie eller holde hans eksistens skjult, selvom det får konsekvenser for mig og min familie. Det lyder måske mærkeligt for nogle, men døden er starten på livet. Jeg fik muligheden for at spørge jer ham, hvad meningen med livet var, fordi det tit er noget, jeg har undret mig over, hvad var. Og han sagde, at livet er et spil, godt og ondt, som er på den her jord, som gør os til dem, vi er eller bliver til. Med andre ord, vi bliver formet her og gjort klar til det næste liv. De mindste er de største, og de største er de mindste i det andet liv. Vil du have rigdom og et godt liv i den her verden, skal du gå i pagt med djævlen. Vælger du det gode i stedet for, skal du forvente modgang, spændetrøje og tortur, til du skifter holdning. Hvis du holder ud, står der i Bibelen, at du vil få belønning for din udholdning. Du har og vil altid have din frie vilje til at træffe de rigtige valg, og livet er og bliver aldrig nemt. Du kan købe et ur, men ikke mere tid at spilde. Livet er ligeglad med, hvor mange cifre du har på kontoen. Når det er slut, er det slut. Man kan ikke snyde døden, som sagt, og selv bestemme, hvornår det er tid, så konklusionen var, at det var for tidligt, og han sagde det bedre held næste gang. Der er en mening med alles eksistens, om man vil det eller ej, så man kan ikke løbe fra det.